måske på dig. Der har også været en rulleski. Der er meget modig. Men der kommer djævlen af ingen. Så jeg tog med bajer. Det er sådan, jeg tog med bajer. Jeg er kugt, og der er ikke flere af dem, der er bajer i hånden. Der er en ko. Og det er derfor, vi savner blot. Det er ikke farligt. Nej. Det er ikke noget til. Det er så glat. Sådan en rigtig sommer. Så kører vi den der turist, der er tværs igennem byen. Og skal jeg også filme et eller andet? Jamen, kan du ikke filme, at jeg filmer, at han filmer? Vi filmer hinanden. Oh my goodness. Det er meget meta lige ved det. Kan jeg ikke bare lade som om, fordi jeg gider egentlig? Vi sidder rundt om, og han står uden kontrol. Og så siger han noget bare lige nu. Du bare dine rulleskoer op af lommen, og så bare hoppe på nu. Jeg har faktisk de der rullesko på. Jeg får bare hælene. Ja, bare lige på hælene. Kør sådan her. Kæft, jeg var ved at skide på den. Det er sgu da fedt. Ja, også fordi det er sjovt. Og så er det også det der.